Ja, fint nok. Men Carlo, med hensyn til tilladelsen. Man kan rent faktisk godt snakke om god og dårlig stil. Og det der... Ja, det er god stil! Mener du det? Det er bare i orden, det der. Det er spændende, det er interessant, det er nyskabende. Så selvfølgelig skal du optræde i mit casino. Ja. Er det rigtigt? Ja, det er. Yes! Ja. Jeg vidste, du ville blive glad. Det er det, jeg altid har drømt om. Tusind tak. Ja, men det var så lidt. Ej, Marco, er det ikke fantastisk? Ja, er det ikke det, Marco? Jo. Jamen, virkelig, virkelig spændende. Men Carlo, der er jo lige det med den byggetilladelse. Ja, jeg bliver desværre nødt til at gå nu. Jeg har nogle lærere omkring på øen, så I må have mig undskyld. Farvel! Lulu, jeg skal vise dig nogle tricks i morgen. Ja, det vil jeg vildt gerne. Jamen, så er det en aftale. Ja, Carlo, vi skal lige have den by. Hej, hej! Synes du ikke også bare ham, Carlo? Han er mega sej. Meget sej. Ej, og så du, hvordan han dansede rundt? Dansen? Ja. Og så landede han ned. Ja, Og så landede han den der, og så stod han bare. Ja. Jeg skal forresten lige op til præsidenten. Lige et øjeblik. 2 sekunder. Og det er nok bedst, hvis du holder dig lidt på afstand af casinoet.